Hej, se en ballon. En. Se, nu er der 2 balloner. 1, 2. Se 3 balloner. 1, 2, 3. Se, nu er der 4 balloner. 1, 2, 3, 4. Se 5 balloner. 1, 2, 3, 4, 5. Nu er der 6 balloner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se 7 balloner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu er der 8 balloner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se, 9 balloner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wow, nu er der 10 balloner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak fordi du hjalp med at tælle. Hej hej!